Kan jeg komme til at skyde på det? Han ligger lige der. Bare ikke kigge ud, bare køre videre. Vi kan ikke ham den ene. Der var bil, der var på træet. Jeg stoppede. Undskyld. Jeg vil lige loot. Det er nogen, der skyder efter mig. Ja, så skal vi også ind om lidt. Kommer til dig. Fuck, jeg skulle komme ind hen på den anden side her. Sådan, jeg fik en til heroppe. Når jeg snart også brugt alle mine skud på pistolen her. Jeg har et folded shielding. Ja, vi skal bare lige sikre os, der ikke kommer nogen her med det samme. Ja. Nej, det er dig, der ligger der. Ja, jeg nåede lige at... Og jeg nåede at stikke. Jeg tror, han har noget at lyve. Jeg fik mærke til, hvor granater kom fra. Nej, kom der. Lort. Flere granater. Smukt. Ja, der. Fik du 2? Yep, de var jo 2 der.